Jamen altså, vi glæder os rigtig meget til at komme i gang. Vi skal jo for første gang have en åbningsceremoni, hvor vi går ind på vores nye stadion her i Hjørring, og det glæder vi os rigtig meget til. Udover det nye stadion, Nordenergi Arena, som vi har, der har vi i år fået en aftale med MyCujoo, som er vores streamingpartner, og det betyder jo så, at man kan sidde rundt omkring i hele verden og se kampene her fra Danekop, og det er jo rigtig spændende. Vi skal streame fra 8 baner. I vores eventområde, der har vi også nye tiltag i det, at vi har en aftale med Audi, som går ind og sponsorer vores e-sports telt. Der bliver flere konkurrencer i løbet af ugen, så det er også en ny ting. Og så glæder vi os jo ikke mindst til alle de mange fodboldkampe, der skal spilles her. Så, og I kan jo også se vejrudsigten. Altså, det er jo Danekop vejr, så det bliver rigtig godt. Jamen, så er vi kommet ind til check-in. Og vi har åbnet her hele søndag og hele mandag, hvor vi er med til at tage godt imod alle de hold, der kommer. Det er omkring cirka 1000 hold, der kommer. Her får de udleveret armbånd, hvis de ikke allerede har fået dem ud på skolerne. Vi sikrer, at de har lavet spillerlister, og så hvis de har noget udstående, så er vi også med til at kræve penge ind. Så de kommer ikke i gang med turneringen, inden alt er i orden, og det er vi med til at gøre, at de får en rigtig god oplevelse.